Den er godt gemt af vejen, men alligevel er den en meget vigtig afdeling på et moderne sygehus. Sterilcentralen. I Sterilcentralen arbejder sygehusets og operationsgangens forsyningstropper. På en døgnbemandet operationsgang er man dybt afhængig af Sterilcentralen. Uden dem til at rengøre og pakke instrumenterne, vil man ikke kunne operere. Men hvad sker der bag de lukkede døre i Sterilcentralen? Det skal du se om lidt. Først hygiejne. Her får ingen adgang uden speciel påklædning samt grundig håndvask og desinfektion. Når en patient skal opereres, modtager Sterilcentralen en ordre på levering af de sterile instrumenter til netop den operation, det drejer sig om. Sterilcentralens personale pakker instrumenterne i nogle specielle bakker i en ganske bestemt rækkefølge. Antallet af instrumenter kontrolleres nøje, før bakken bliver lukket med en serviet, som foldes på en helt bestemt måde. Det er nemlig meget vigtigt, at personalet på operationsstuen nemt kan åbne den uden at berøre selve bakken. I Sterilcentralen hersker der nærmest en hysterisk kontrol. For eksempel sættes en label på hver bakke, der fortæller om dens færden i systemet. Selv om 10 år vil man kunne spore præcis, hvilken bakke der er pakket til hver enkelt operation. Bakken steriliseres nu med damptryk i en af afdelingens 3 store autoklavere. Efter nedkøling bliver de lukkede sterile bakker kørt op til operationsafdelingen i en lukket vogn, som placeres i et sluseskab, der kan åbnes inde fra selve operationsstuen. Nu kan der gøres klar til operationen. Når operationen er overstået, kommer de urene instrumenter tilbage til Sterilcentralen, hvor de skylles og vaskes i nogle specielle vaskemaskiner. Og så er de klar til at blive pakket og steriliseret til næste patient. Det her er Sterilcentralen. Det er overblik, styring, hysterisk hygiejne og fuld kontrol over sygehusets instrumenter. Alt sammen for din patientsikkerhed. Sygehus Sønderjylland. Kvalitet døgnet rundt.